Vi har den. En af mine fans, der bare følger efter mig af tiden. Vi er ude og gå aftenstur, fordi Emily, hun skal lige jogge dællerne lidt af. Og hun tager ikke at gå alene. Men ja, yeah. Sådan er det. Du kan jo fortælle, hvad vi har lavet i dag. Ja, vi har fået et nyt skab. Fjernsyns ting. Den har været fucking svær at samle. Ja, og hvem var det? Var mig, der var jeg fik det sgu gjort til sidst. Ikke en skid, det var der meget at finde ud af, hvordan efter Emily, hun opgav. Og det er blevet ret pænt, og så har jeg faktisk rykket rundt på de andre skaber, sådan helt alene. Mens Emily, hun bare sad op på sit værelse, og så sad hun og prøvede at synge. Au, pokker. Men sådan er det. Og jeg synes faktisk, det er blevet helt okay hjemme i stuen. Og så har vi lige set X-Factor USA. Og det var E3, der røg hjem i dag. Og videre til finalen. Semifinalen. Der er det jo Fifth Harmony. Ja. Og Take Steven. Og så Carly Rose. Sinclair. Ja, lille pige på 13 år synger fantastisk godt. Men lad os se, om det bliver noget country folk, der vinder i år. Om det bliver noget børnesang. Eller om vi får et nyt pigebag. Nyt Spice Girls måske. Det kunne være lidt sagt. Ja. Ja. Så det håber vi på. Hold, er du racist? Det er jeg også. Ej, jævlig, hvad er det? Men over and out herfra. Og tilbage til studiet.